Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag er vi Bunny. Skal vi godt starte ud med det der? Hun kommer bare ned som der. Ved du godt, hvem jeg er? Ved du godt? Jeg er Bunny. Okay, næste gang han ligger ud med mig, så... Ja, så er det slut med ham. Så det var slut, og ved du hvad? Kommer du med mig? Det er Bunny. Ud med damer, vi kan ikke tage damer. Vi kan ikke, det er Pilus. Hallo, drenge, det er Pilus. Det er Pilus, kør I ned. Vi kan tage Kina-mennesker. Hun er made in China. Altså, hun er made in China. Den er taxi står midt i det hele. Det var ikke min skyld. Ej, slap nu er jeg bare voldspsykopat. Siger jeg for politi. Min motorcykel. Ja, det er min motorcykel. Jeg har købt den inde på Temu. Lad mig se, om den virker. Den virker sgu. Så det var. Yes, men min Temu-cykel virker. Eller var det den der... Hvad laver du? Han der kører ind i mig. Der er spøgelse, mand. Altså, spøgelsen der bil, mand. Ui med dig, mand. Jeg håber, det bliver betalt på jeres regning. Det var dem, der gjorde det. Ja, kom. Nu kører vi bare væk igen. Fordi det var ikke mig. Nu skyder jeg ham. Fordi han har legemorder på en. Jeg skyder din. Vi kan kramme, mand. Ej, de sigter jo også kun på menneskerne. Benny fik ham ikke. Benny har ondt af sig selv nu. Benny har. Skulle fandme have særligt, man ikke kan skyde folk. Det er en Pilus. Pilus, mand. Pilus, vi kan ikke tåle Pilus. Har du der Pilus? Pilus, de skal dø. Jeg kører bare på forsøg. Jeg fik hende. Ja, Benny er sej. Jeg kunne bare huske den her film, jeg så den blev skudt herhenne i en scene. Det var ikke mig, der skød personen. Hey, dig der, gå lige ud af bilen. Gå lige ud af bilen. Så ud af bilen. Okay. Det er lige at spille, by the way. Det er så egen skyld, det der. Jeg kastede bare en bombe ind i det spil. Slap dog af, politi. Ja, politi. Nu tager vi lige en chill out. Det er lige, vi tager en chill out. Politi, jeg har ikke gjort noget forkert. Det var hans egen skyld. Jeg kan bare mærke det. Ham, den står midt i vejen. Politi. Bombe! Yeah, baby! Okay. 3 stjerner, men jeg er stolt. Jeg er stolt af mig selv. Det var drengerøv. Det var drengerøv. Jeg tror, Benny bliver anholdt nu, hvis han ikke kaster en bombe. Bombe! Nu er Benny sur, nu kaster Benny bare bomber. Bombe, man.
de sjæle her nu. Nu får vi alle sammen lov til at se den smukke sjæl. Det har det Benny hjem. Benny, du må ud i verden igen. Vi er nødt til at ud i verden, Benny. Benny har brækket alle sine knogler nu. Men Benny han har allerede robotarm, robotben, robotmave, robothoved, robotdealer. Robothoved. Hej, hvis jeg ikke har sagt det. Jeg vil slå hende her. Bare rolig. Benny skal bare lige tage sin bil. Her er Bennys bil. Benny kører bare lige væk. Benny kommer tilbage og henter dig. Vi kan bare ikke tåle pilehus. Vi kan bare nødt til at forstå. Vi kan bare ikke tåle pilehus i den her verden. Ved du hvad? Snart mandinfluencer, mand. Hallo, hjælp mig, damer. Jeg har mandinfluencer. Mandinfluencer, mand. Men vi skal bare trække kvinder. Vi kan ikke tåle kvinder. Nu skal Benny har en idé. Det er noget, der skal ske. Popper de. Benny, mand. Ej, det er godt nok også synd. Benny, mand. Nej, jeg tror Benny bliver anholdt. Nej, jeg bliver anholdt. Det har det Benny. Ved du hvad? Du begår selvmord. Det er det, jeg gør. Jo mindre jeg slipper ud. Lad mig lige prøve, om jeg kan slippe ud. Han var ligeglad. Guys, jeg tror, vi slipper ud. Vi slipper ud. Ja! Hey! Hvor er piger? Ja, det. Det ser man ikke. Ej, det står det var ikke min skyld. Det var din egen. Bonnie køber rundt i hans bil. Wow! Ja, det var bare Svend for helvede. Jeg skal bare lige have den rigtige gun frem. Ramt i benet. Du er 200 pumpet, mand. Jeg er 200 pumpet folk. Jeg er legemorder, ligesom. Fat det. Det er jeg kører bare til fortoget. Motorcykel. Jeg dipser, mand. Det er sejt at være motorcykel, mand. Jeg tror politiet kommer. Politiet er væk! Ej, politiet var lige væk! Altså... den der bil, den er grim. Den får kun være grimme mennesker. Jeg går på min motorcykel. Sådan. Det var godt. Bare så en pige, mand. Pige, du var ikke en pige. Du var en fed menneske, det kan vi lade. Pige.
jeg tænker nok, at jeg ville ikke kunne slå ham. Jeg er legemorder. Men prøv at slå legemorderen ihjel. Bro, imagine, altså. Ej. Du bør Benny igen. Igen. For igen nu. Morgen. Ved du hvad? Jeg gør det igen. Okay. Nu kommer Benny på en mission. Nu er Benny ikke for sjov mere. Okay. Nu er Benny ikke for sjov. Jeg kunne nok knap. Det går den nok knap. Okay. Nu er Benny har en bedre idé. Benny holder en bus nu. Flame fucker. Han fucker ikke med Benny. Men fuck med Benny, man. Ikke fuck med Benny, man. Benny har en bus nu. Nu er Benny bare buschauffør. Det er gode gamle dage buschauffør. Jeg kunne huske, at jeg havde et job, og jeg fik en krone per time. Det var sgu godt. Det var en god løn. Især på grund af, at jeg gjorde mit job for mine venner, så jeg fik en krone i timen. Ja, det var sgu 10. Ej, men de står i vejen. Faktisk et busstoppested. Nu stopper bussen. Du kan vælge at gå af nu. Nå, okay. Det er virkelig. Ved du hvad, jeg vil gå... Ved du hvad? Benny, han vil gå i selvmord. Au, Benny blev skudt i hovedet. Man skyder ikke Benny. Man skyder ikke Benny. Man skyder ikke Benny. Det gør man bare ikke. Benny prøver bare at have levet sit liv. Ham der han er gangster, mand. Panser. Panserne efter mig, mand. Kan du hjælpe mig at kopsne, mand? Panserne. Nå, hvor du søger lille og grim, dum og irriterende. Og her taxaer fra nu af. Jeg skulle vildt, hvis jeg havde bomber i hånden. Det kan jeg have tid til. Nej, det. Ej, jeg skulle bare køre ud over der. Det skulle jeg bare dog. Nå, okay. Jeg skal finde vejen. Her. Ja, Benny er rigtig. Benny forretningsmand. Ingen fucker med Benny. Benny har næsten intet liv tilbage. Benny er ved at dø. Det er lige meget. Flame fucker. Benny prøver skal bare ud i byen nu. Og så kan Benny slippe væk på den måde. Benny er virkelig klog.
Benny er klogere end din mor. Benny, han kan også nå at score. Din far. Det var der ingen, der set komme den der. Jeg hader bare politi. Han der holder stille, han holder derovre. Shazam! Det var hurtigt, men Benny er god til at komme af med politiet. Benny, han er bare great. Imagine, Benny ikke kunne køre på den der bakke, men hvor imagine. Har Benny slået væk med politiet. Benny har bare en dejlig dag i dag. Benny er uvenner med panserne. Kæft, en herlig dag. Altså, jeg blev nogle gange skudt eller anholdt. Altså i det mindste, ja. Hvorfor er jeg ikke slået væk fra politiet endnu? Jeg er jo helt langt væk. Okay, det er nu også. Det var den her bil, lige det håber jeg. Det gør den sgu. Benny har bare sådan et glad liv. Benny går ikke en flue for træ. Benny har ikke engang rørt en flue endnu. Benny har kun spist dem. Til morgenmad og middagsmad, fordi han ikke har nogen penge. Nej, Benny har masser af penge. Det siger vi. Det kunne bare godt have mormor, mand. Altså skriv i kommentaren, hvad jeg skal gøre næste gang med Benny. Fordi Benny er sej, han er. Nu drejer min bil også. Det er din skyld, mand. Jeg skal have en ny bil. Der giver mig din bil. Jeg tror, han er død. Eller hvad med? Giv mig din bil, det er politiet. Giv mig din bil. Ja, det er politiet. Ja, Benny har en idé. Kan jeg gå ind i den her taxi? Benny kan gå ind i taxi. Benny sur. Ved du hvad? Benny han tager det helt farlige våben fra. Så er det væk, mand. Nu er det væk med Benny. Benny tager det helt farligt. Det var det her for. Nu tror jeg, at Benny er helt død, desværre. Det var det for den her video. Ses. Hej hej. Fidusa Kai. Dejligt.